lave en vandmelonsfarm. Men det fungerer sådan nogenlunde. Dags. Det var så ham den anden. Det var så sten. Og der har jeg lavet sådan en lille minimodel lige for at få det til at fungere. Og det gik nu fint. Hvis du vil se hvordan man gør, så prøv bare at kigge her. Sådan ser den bare ud. Så er det sådan at sige. Og det er det andet rum, hvor det er. Så går vi ind til melonen. Så hver gang der kommer melon, så kommer den derover, så kommer den ud her, så ryger det med vand ud til mig. Og så kører det bare sådan hele tiden. Jeg vil ikke så meget sige det her. Men hvis I vil lære, hvordan vi bygger den, så laver jeg lige en her. Så en her. Det var bare lige med en. Sådan. Og selvfølgelig en melon der. Og så kan man også der. Man. Og den der. Og så den fulde vaffel. Så skal vi se, den er klar. Her sætter du redstone. Se, nu kører den bare ud. Men det er jo ikke. Fjerne redstone igen. Sådan, og så sætter den sådan her. Så gør den. Så hvad kan man, hvis man gider måske finde det? Så vi ikke gider se, at man gør sådan her. Og det var lige en god idé, at du sætter det her rundt om. Det er bare så, den her ikke ryger til alle mulige sider. Den skal kun ryge derinde. Så kan man gøre sådan her. Sådan. Så til det system, så sætter du en. Altså. Og nu er lige den fra. Det skal vi. Nu er jeg skjoldt. Sådan. Så sætter man en ud i vandet. Og så kører melonen der. Og så hvis du nu har et andet, skal sige, så får jeg melonen der, når vi kommer hernede. Så kan jeg bare blive ved. Så vil jeg egentlig også bare gøre det sådan her over ved den ene side. Vi har en så jeg skal på den her. Så den der, så kommer de jo bare ind i det. For det er en god idé, at hvis I sætter vand, hvis I sætter vand udenom her, så vokser det sådan lidt hurtigt, så bliver det mere klar. Det er det, jeg havde. Tak for